Ja, ja. Jeg tager lige lidt video. Og byde jer velkommen til byen. Når man sådan ligger så tæt på flodhavnen her i Ganløse, så byder man jo nærmest til at få lov til at sejle tur i. Jeg ved ikke, om vi har prøvet at sejle i den før. Der er selv det dejligt og ikke at komme til at sejle i sin baghave. Velkommen til Jakob og Anne. Jakob har reageret et helt år her. Det har han jo gjort fint. Har du haft nogle klager? Nej, vi har heller ikke hørt noget. Det er gået rigtig godt, Jakob. Men du har jo også erfaring i det jo. Du har fået det ind med modermælken. Det er 3. generation af en gammel købmandsfamilie her. Og det var din farfar, der blev 54, tror jeg det var. Der blev fuglekongen. Lille Hansen. Og så din far fulgte efter 17 år efter. Torgild Hansen. Og så skulle gå 40 år. Så kom Jakob. Det er vi glade for, Jakob. Og der er plads endnu. Vi kan jo se, der kan komme mange generationer på det. Ja, og Fuglkongelavets fornemmeste opgave, det er jo at lave en festlig, lidt sjov, lidt fornøjelig afhentning af de afgående fuglkonge. Vi skal videre på færden herfra. Det kan du næsten regne ud. Vi har bestilt militæret, så det kan gå fornuftigt til. I hvert fald et køretøj i levn for den tid. Flot, må jeg sige. Og
har vi gjort, hvor I kan også komme lidt rundt og se byen. Det er jo en fortravlet tid, det er i år, så man får aldrig se sin by. Vel? Nu man skal arbejde udenfor alt sammen. Så jeg vil slutte af med at sige endnu en gang velkommen til jer her til byen og til den fugleflyvning, vi skal have gennemført i dag. Og til alle jer, der står her, som ikke endnu har meldt jer til fugleskydning, er der stadig muligheder. Jeg tror stadig, vi har et par uafhængige billetter, som man kan købe for en 10'er, så deltager man i fugleskydningen. Man behøver ikke engang selv at skyde. Man skal bare være over 18 år, hvis man vil skyde, for alle er velkommen til at komme ud og skyde. Så der er rig mulighed nu indtil klokken 12. Over på skolen, under, nede i kælderen, skydelokalerne. Vi skal høre igen lidt musik, men lige inden da, så skal vi give vores kongepar et leve. Og hvis I vil hjælpe mig med det, så gør vi det. Vores fuglekonge 2011, længe leve! Så er det lange! Ej, ja.